Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til Stoneblock her. Jeg lavede noget andet forleden dag, så jeg havde ikke mulighed for at få det her afsnit ud i går. Det må jeg undskylde. Så vi starter lige i dag med at... Au! Og se om vi kan nakke ham her. Han er lige kommet ned. Han er sikkert spawn. Er du færdig? Er du færdig? Okay. Han er spawn deroppe. Så er han gået ud over kanten på mobfarmen, landet i vand, og så teleporterer han herned. Eller faktisk herind. Og jeg så har nakket ham, eller... Ja, I så det jo der i starten. For øvrigt, der er masser, der har sagt til mig, at jeg skal prøve at tage nogle æbler. Og så smide dem i en ovn. Og så får jeg noget godt mad ud af det, tror jeg nok, de sagde. Bare ved at lave noget mere charcoal her. Lad os se, hvad vi får. Det her, det giver 2 og 1,5. Og det her, det giver... Wow! Det er meget bedre. Okay, tusind tak for det, gutter og gutinder, der har sagt det til mig. Det var rigtig fedt. Til de her, de har kørt en lille smule. Jeg har ikke AFK'et herinde, jeg har ikke spillet herinde siden sidst. Jeg har været i gang med nogle andre ting, nogle fototing og sådan noget. Det har I muligvis set, hvis I følger med. Der ligger et eller andet herhen, der ligger nogle ting, der er godt. Jeg tror, det vi skal gøre i dag, det er, at vi skal lave en af de der Colossus chest der. Så lad os prøve at se, hvis vi nu tager noget af det her. Sådan, så laver vi noget træ. Så vi tager coal chest, sådan. Og der skal vi bruge de her chest walls, og så skal vi have en core og et interface. Og walls, det er planker med en log i midten. Og så skal du så bruge en af de der, du laver derhen, til at lave et core. Og du skal bruge en mere af dem til at lave et interface. Så lad os prøve at se, hvis vi starter med at gøre det herovre. Så laver vi en af dem her om til sådan en. Boop. Sådan, og så kan vi se, hvor mange af dem her kan vi lave. Så kan vi lave 64 af dem der, fordi vi brugte al vores træ. Og så skal vi så bruge en af dem, vi skal have noget jern. Har jeg overhovedet? Jeg har ikke mere jern. Okay, jeg skaffer lige noget jern. Hus. Sådan. Så se, så skal vi lave en af dem der. Up. Og vi skal lave en af dem der. Sådan. Og så har vi 62 tilbage af dem her. De her to skal vi bruge, så vi kan komme ind i kisten. Chest core skal generere... Den bruger du til, at den genererer fra alle de her vægge til at lave til en stor kiste. Det er core. Og det her, det er et interface. Du kan putte ting ind i og trække ting ud automatisk. Så jeg tænker, hvis vi nu laver... Okay, de der, de larmer lidt. Lad os lige skrue ned for dem. Hvis vi nu laver en 5x25... nej, 5x5... Hvor er de hostile creatures der? 5x5 rum plads til den her kiste. Så er den 5x5, det er 25, og så igen på toppen, det er 50. Og så skal vi have væggene hele vejen rundt. Så jeg tror ikke, jeg har helt nok, men jeg har masser af træ til at lave flere. Så jeg graver lige et 5x5 hul her, og så kan vi putte den her ned i. Og så kan vi bare tømme de her poser der ned i den, og så har vi alle tingene samlet. Så det kan jeg arbejde lige på. Så har jeg et 5x5 hul her. Lad os prøve at se, om jeg kan finde ud af at komme op. Så hvis nu gør sådan her... Jeg vil have lys nedenunder, fordi det kan være, at vi på et tidspunkt skal trække kabler nedenunder. Sådan. Så vil jeg bare lige have, der er noget nedenunder her. Så vi tager den der væk. Den der er det ligegyldigt nu. Og så skal vi ellers bare have det her 5x5. Sådan. De er ikke svære at lave. De kræver bare en masse ressourcer, men de er virkelig geniale. Og så hele vejen op her. Hele vejen rundt. Og så når vi kommer herop til, så skal vi selvfølgelig også have låget på sådan her. Og siderne og alt det her. Det gør jeg lige. Så er vi stort set ved at være færdige her. Den er hul 3x3 indeni, og ellers så mangler vi bare hele vejen op her. Så kan vi tage vores... lad os prøve at sætte vores core. Det er sådan set ligegyldigt, hvor coren er. Den skal bare være der. Men vores interface, det er der, hvor vi gerne vil have, at vi skal kunne trække et kabel fra på et tidspunkt. Til at putte ting ind i den, og tage ting ud fra den. Så lad os prøve at putte den der dernede, og når jeg sætter den der, så skulle den gerne blive genereret. Og så fordi vi har den her core, så kan jeg nu højreklik. Og så åbner hele kisten på den her måde. Jeg skal have noget andet her. Nu putter jeg bare lige det her på. Så tænker jeg, at jeg kunne bruge den på den her måde. Boop. Og så kan I se, at den åbner op igennem gulvet der. Det er selvfølgelig lidt uheldigt, at den åbner til siden, men det betyder ikke så meget her. Jeg har sat det her op, fordi når jeg var nede i hullet der, så kunne de her monster lige kunne se mig. Og så begyndte de at skyde på mig, sådan, og det er ikke så godt. Så jeg skal lige have ryddet lidt op herinde. Pas på, om jeg går for tæt på sådan en mobfarm her. Løb hen, slå af og løb tilbage igen. Fordi hvis et skelet får øje på dig, så skyder den efter dig. Og så kan den ramme en creeper. Og så springer den helt i luften. Og så har du
så er der monster alle steder. Så det har vi ikke lyst til. Så gå hen til den, slå og gå tilbage igen. Og selvfølgelig, hvis du står hen ved den, og der er en creeper derinde, der kan se dig, så kan det være, at han beslutter sig for at springe i luften, og det er heller ikke så godt. Nu har vi fået nogle poser her. Hvis jeg så shift højre klikker, ja, se, så kan vi simpelthen tømme posen ned i den her. Og så i stedet for, at det er en kiste, som hele tiden bliver fuld, og du skal tømme og sådan noget, så kan vi bare tømme det hele hernede i. Og så ryger det herinde. Jeg kan stadigvæk... jeg ved faktisk ikke, om jeg kan sortere på det herinde, men den er i hvert fald rigtig stor, den her kiste. Så prøv at se her, hvis du gør sådan her nede i bunden, for eksempel. Så kan I se, hvordan det bare forsvinder. Det hele her nede i bunden, det er... Ja, sådan, vi kan stadigvæk tage tingene ud. Så herinde i vil jeg kun have de ting, der hører til de her poser. Og så det andet her... Det putter vi i dem her. Så dobbelt højreklik på dem alle sammen ind, så du får en controller på den her måde. Og så de ting, der kan være der i, det vil blive puttet der i, og de andre ting kan vi bare putte her i. Så det vil jeg lige arbejde lidt på. Vi skal også fikse det her. Jeg kunne også løfte den en højere op, men jeg kan egentlig godt lide, at den er gemt under jorden på den her måde. Og så på et tidspunkt, så kan vi sikkert lave sådan en bag opener. Ja, den her. Som åbner de her force loot bags. Den er faktisk ikke så svær at lave. Lad os lige prøve at se, om jeg kan det. Sådan. Boop, en bag opener. Okay, lad os se, hvad den kan gøre for os. Hvis jeg husker rigtigt, så mener jeg, at når du putter bags ind i den, så åbner den bare, og så au. Er der et inventory i den? Der er, au, der er de der bliss, eller et eller andet derinde i, som gør virkelig ondt. Næh. Ah. Okay, han havde taget skade. Fall damage måske. Det var nice. Okay, lad os komme med det der og tage nogle af de her poser. Altså, nu er de kommet op og slås derinde. Der er en heks, der er kommet op og slås med en bliss. Det er virkelig godt. Lad os håbe, at den ene af dem får udryddet den anden snart. Vi kan se, hvordan de slås derinde. Vi skal med den der bliss. Den er for sådan. Den er ikke god at have derinde. Nå, lad os prøve at se. Højreklik på den her og putte dem her ind i. Og så kan I se, den her bar. Den fylder op. Når den bliver fyldt helt op, så åbner den en pose mere. Sådan. Så hvis du har rigtig mange poser, der kommer ind hele tiden, så kan du have flere lootbags åbnes, og så åbner den der på den der måde. Jeg ved ikke, om jeg kan... Jeg kan nok hive det ud af den der og putte det ned i den der på en eller anden måde. Der skal vi have en eller anden... Vi kan ikke nok ikke ændre IO. Hvad hedder de? De hedder de der kabler. De hedder conduits. Conduits. Og så skal vi have de her item conduit herover. Ja, se, der skal vi i gang. Men det her, det kan vi sagtens lave. Det er bare clay, sand og grus. Jeg ved godt, jeg blander dansk og engelsk, men sådan er det nogle gange. Og her kan vi så lave pulsating iron. Hvordan er det nu, man laver? Nej, se, det var helt forkert. Alloying. Jern og resonant ender. Altså enderpearls. Jern og enderpearls i mit smeltery. Okay. Så for at få fortsat det her, så bliver vi nødt til at få gang i det her smeltery, hvor jeg har jo gjort de her to stakke klar. Så jeg vil lige rydde op her, og så skal vi se, om vi kan få bygget et smeltery og få lavet nogle kabler, så vi kan bare smide poserne deri, og så bliver de automatisk åbent. Så er jeg næsten færdig med at lave de her ting ud af det her hvad hedder det, seal brick. Lad os prøve at gå tilbage og så se, om den kan se den. Vi har fået den, fedt. Okay, så vi har lavet casting table, basing, drain, alle de her ting, der står her. Støv. Nej, jeg tror ikke det, jeg vil. Giv mig en loot chest. Og så giv mig noget godt. Okay, hvad har du? Hvad har du til mig? Kom nu. Florp. Jellied Cryothium. Okay. Det kan være, at Cryothium er brugt til noget godt senere, men lige nu kan jeg ikke bruge det der. Men nu har vi nok til at lave det her smeltery. Og vi kan bare bygge det lige så højt, vi vil, og lige så stort, vi vil. Men jeg plejer gerne at starte med 3x3. Fordi det kan jeg godt lide. Så hvis jeg prøver at sige 1, 2, 3. Sådan her. Og så skal vi have dem her over bagvæggen. Okay, så skal vi have den der væk. Joink, fordi den skal vi ikke bruge derovre længere. Og så skal vi have en fakkel der. Med sådan en ting her på siden. Så skal vi have faklen væk, ellers så dur det ikke. Så skal vi have en tank. Jeg plejer at have i den her side herover. Så hvis vi gør sådan her. Så kan vi putte tanken oven på faklen. Så har jeg gerne min controller i midten, det kan jeg godt lide, og så har jeg mit drain herover. Og her skal vi så have vores casting table og vores casting basin. Og med vores to faucets, så de rent faktisk kan hældes ud af og dernede i. Og så mangler vi bare to mere af dem her. Så lad os lave to mere, sådan. Boom. Og når jeg sætter den sidste, så skal der gå ild i den der. Boop.
Sådan, og når der går ild i den, så betyder det, at det her multi-block structure, den er blevet genereret korrekt. Og det vil sige, nu kan vi begynde at bruge den. Så kan jeg tage min spand, og jeg kan tage min lava, og så kan jeg højreklikke på den der, boop, og så ryger lavaen derind. Og nu kan vi så se herinde, hvor meget lava der er. Og så kan vi tage et eller andet, vi gerne vil. Vi gerne vil smelte. Lad os se, hvad vi har herinde. Jeg ved ikke, hvad det her er. Aluminium. Så kan vi tage det her aluminium. Det plejer at smelte rimelig hurtigt. Så laver vi det om til de her chunks, som vi så kan smide herind. Der kan være plads til 9 derinde, fordi der er plads til 9 blokke inde i smelteriet her. Det er blevet smeltet, og nu har vi en blok og 3 ingots. Så kan jeg hælde en blok ud der, og så en ingot ud her i gang. Men vi skal først lave en cast, og der skal vi bruge guld, eller hvad hedder det? Bruge guld, eller noget andet. Nå, så prøv at se, om jeg har noget guld. Jeg har kun én. Jeg skal bruge 2, eller så skal jeg bruge det andet der, som jeg ikke kan huske, hvad hedder. Det finder jeg lige ud af. Okay, vi kan bruge guld, brass eller aluminum brass. Og aluminum brass laver vi hjælp af kover og aluminium. Og vi havde noget kover her et eller andet sted. Jeg har i hvert fald fået, det var bronze. Lad os prøve at se, om vi har noget aluminium. Altså, vi har jo noget derinde i, så det kan vi sådan set bare blande. Der har vi 3 aluminium, og hvor mange skal vi bruge? Det var 1-3, ikke? Så hvis vi smider en af dem her derinde i, så når den smelter, så blander den sig, og så laver den et composite, et alloy, altså et composite alloy, et metal, der er lavet af 2 andre metaller. Jeg beklager, hvis I kan høre min stol knirke. Og det tager så lidt tid, og så kan du hælde det ud, så du skal passe lidt på, hvad du smelter på samme tid, fordi nogle af tingene blander sig. Så nu kan I se herinde, der har vi aluminium forsvinder, i midten har vi kobber, der forsvinder, og øverst har vi aluminium brass, der bliver genereret, mens den blander de andre 2 metaller. Og vi endte så med at få 4 aluminium brass, fordi vi havde 3 aluminium og 1 kobber derinde. Og det kan jeg så hælde ud over den her ingot her, og så har vi så en cast. Og nu kan jeg så hælde alle metaller ud, og så kan jeg få en ingot ud af det på den her måde. Så fik vi en aluminium brass, og den der aluminium block, vi lavede, den kan vi så split ad, så vi får aluminium ingot på den her måde. Så nu er det muligt at overdoble alt det ore, vi får, når vi siger ting igennem det her. Vi skal også få nogle bedre af dem her. Vi skal op til diamant. Der får du de bedste ting, men vi er ikke rigtig kommet til diamantniveau endnu. Så vi skal bruge nogle flere af de her searing bricks her. Der er forskellige måder, vi kan lave dem på. Så hvis vi går herind og siger snabel af tinkers, og så siger brick, så kan vi sige seared brick her. Og det kan vi lave ved hjælp af grout, som vi har gjort. Eller vi kan putte sten, seared stone, og der kan vi putte almindelige sten eller cobblestone ind i, og så bliver det lavet om. Så hvis jeg tager noget cobblestone, sådan, og så kan vi prøve at putte en af dem ind i, og så kan vi lige hælde det der ud imens, så det ikke er derinde og blander sig. Det gør ikke noget, men så vi kan putte den der ind, det går langsomt, og jeg tror måske vi kan, jeg ved ikke om vi kan compress dem her, sådan her. Vi har compressed sådan, og den plejer man at kunne smide ind i, og så går det hurtigere. Jeg ser, hvor hurtigt det gik. Og nu fik vi seared stone. Og ud af seared stone, dem kan du så hælde ud direkte. Det koster 4 stone for at lave en blok, fordi det er sten. Hvis det er ingot, så skal du bruge 9 for at lave en blok. Så kan vi så tage den her ud, boop, og så hælde den næste ud. Og den her kan vi lave om fra at være seared stone til at være seared paver, og så fra seared paver til at være seared bricks. Og det er det samme som dem, vi lavede før. Og så kan jeg så bruge dem til at gør mit smeltery højere her, så jeg kan have flere materialer inde i smeltery på samme tid. Så det skal jeg gøre et stykke tid. Og så kommer vi tilbage, når det her det er blevet lidt højere. Når du nu bliver træt af at gå og tømme den her og højreklik på den her, så vil jeg foreslå, at du stiller en kiste et eller andet sted. Der nu starter vi bare med en trækiste. Og så putter den hopper den nedenunder, når der peger ind i kisten, shift højreklik. Og når du så fylder noget ud og hælder hernede i, så når den er færdig, I kan se progress oppe i toppen, i midten. Når den bliver 100%, så bliver den taget ud af hopperen og puttet ind i den her kiste her. Og så kan du højreklikke her igen. Og det du gør, når du højreklikker, det er, at du sender rent faktisk et redstone-signal. Det fungerer lidt ligesom en knap. Så hvis du på en eller anden måde kan sende et redstone-signal til dit faucet, og det er der forskellige måder, vi kan gøre på. Vi kan lave en klok, men jeg har ikke redstone endnu. Ellers så kunne vi lave den her, der skal vi bruge 5 redstone, og den vil så automatisk hver anden sekund sende et redstone-signal i alle retninger på den 6 sider. Eller så kan du lave, hvis ikke du har adgang til det her, så kan du bruge almindelig vanilla
lave en vanilla redstone clock, for eksempel med en comparator, der sender signalet ind i den her, og den vil så stå og højreklik på den her måde, og tage tingene ud automatisk. Så, men jeg har ikke redstone endnu, så nu er det den her måde, jeg gør det på. Det er hurtigere, når jeg skal tage dem ud i hvert fald. Nå, men alt her, det kom jo, fordi vi skulle lave de her kabler. Løb væk, inden de får øje på mig. Fik de øje på mig? Det ved jeg ikke. Jeg tror, at anti-cramming gør, at de dør derinde hele tiden. I kan se deroppe på toppen, der står en compressed creeper. Jeg ved ikke, om den er død nu. Det kan godt være. Men der er mulighed for, at du får compressed monster herinde. Det vil sige, at et monster indeholder, det er egentlig 10 monster. Så når du slår det ihjel, monsteret, så dukker der 9 nye monster op der, hvor den dør af det samme type. Så en compressed creeper bliver til 9 creepers. Og så videre, og så videre. Så altså nu fik vi en masse skramler, slet ikke det vi skulle. Så lad os prøve at hoppe herop. Jeg har nemlig puttet noget jern herind, fordi jeg skal prøve at smelte det der med enderpearl, men jeg havde ikke mere jern. Og nu har vi to forskellige ting herinde, og det du så kan gøre, er at du trykker på det, den væske, du gerne vil have, der skal være nederst. Det vil sige, den væske, du gerne vil have, der skal komme ud, når du højreklikker på de her faucets. Og nu tog jeg jernet, og så hælder den det ud først, og det der ovenover, det venter sig bare til, det bliver dens tur. Så nu har vi det her jern her. Lad os prøve at tage den der, og så skulle vi lave... Så vi skulle lave den her. Og der skal vi lave conduit binder. Det er meget nemt at lave. Der skal vi bruge et crafting table her. Der. Så siger vi, skal lave det der blend. Og det er som sagt bare sand, clay og grus. Og du får 8 per. Det bliver så til 48, og dem skal vi så... I am not a grout! Det skal vi så lige smelte her ind i, så det kan gå i gang. Sådan, det skal vi bruge senere. Og her skal vi så nu prøve at blande jern og enderpearl. Og lad os prøve at se, hvad det bliver til. Se, blev den der jern, den kom ud? Okay, det var godt. Så kan vi... Ja, okay, bare smid den på gulvet, det var fint. Sådan. Jeg putter lige en ekstra jern ind i, fordi jeg kan ikke huske, hvilken ratio det er. Altså om det er 2-1, eller 1-2, eller... Det kan vi selvfølgelig se herinde. Hvis jeg tager den der og trykker derpå, og så siger jeg, at jeg vil caste herindefra, så kan du se i alloying, at jeg skal bruge... Ja, det er så... Det er ikke 1-1 eller 1-2. Det er... Hvad er det? 1-0,6 eller sådan noget. Så får vi så det her pulsating iron. Så lad os prøve at se, hvad vi får ud af to jern og en enderpearl. Nu har vi i hvert fald fået jern derind, og den smelter langsomt. Okay. Kom så. Kom så, enderpearl. Ja. Okay, nu blander den så. Molten iron, molten pulsating iron. En ingot fik vi. Så vi får en ingot per enderpearl. Det er ikke meget. Og så har vi kun jern tilbage derinde. Okay, så den tog faktisk... Den tog en jern og en ingot. Så hvis jeg hælder det her ud nu, så kommer der en hel en ud. Ja, okay. Så det koster en enderpearl og en jern at lave det her. Så kan vi tage noget af det her conduit binder. Og så kan vi lave nogle af dem her. Jeg skal lige skille den, der havde først. Sådan. Den bliver til 9. Og dem kan vi så lave om til 24 item conduits. Det kostede 1 jern og 1 enderpearl. Og så sand, grus og det der haløjse der. Så hvis jeg nu tager dem her... jeg er lidt bange for dem her, fordi de er lige ved at slå mig ihjel hele tiden. Ja, fordi... Ham der Bliss, eller hvad han hedder derinde, han kan se igennem blokkene, tror jeg. Han bliver i hvert fald ved med at skyde på mig, når jeg kommer tæt på. Det er lidt farligt. Okay, lad os prøve at se, hvis vi sætter den der på, og så shifter derned på den, og så sætter ind imellem. Og så siger vi til den herover, at den skal extract altid. Og den hernede, den skal insert. Har vi noget i den? Der er nogle ting herinde, okay? Og den hernede, den skal insert altid. Sådan, så burde den tage de her ting ud, der er herinde. Sådan, og de ender så nede i den store kiste hernede. Og nu er den så lidt svær at tilgå. Og det er det, jeg mente med, at så kan jeg flytte... Jeg kan så tage det her væk igen nu. Og så kan jeg rent faktisk flytte den der interface. Når den gik direkte ind i koren, det vidste jeg ikke, at den kunne. Kan jeg måske sætte den herover? Det ved jeg ikke, om vi kan. Vi kan prøve, hvis jeg kan komme nedenunder den her. Det ved jeg ikke, om jeg kan. Det kan jeg herover. Okay, lad os prøve at se. Hvis jeg sætter bare en her... Den connecter ikke til den der. Den skal jo bare connectes til koren. Okay, det gør ikke noget. Fordi den her struktur, kan du kan skille den ad og samle den igen, uden at du mister, hvad der er i den, sagde han, og mistede det hele. Så er det vist på tide, at jeg får sat den her i herover. Sådan. Og så sætter vi den, som jeg nu har mistet. Det er lidt noget skidt, det her. Jeg skal lige have nogle kister. Jeg mener, jeg havde nogen herhenne. Vi har nogle her.
Okay, og så kan vi lige... Ja, og så kan vi bare... Så holder jeg... Hvis jeg holder space ned og... Nå, det kan jeg ikke i den her shift. Nej, okay, vi gør bare sådan her. Så er det hurtigt at rydde op. Okay, og så skal vi have alle de her ting. Vi skal have alle de her ting hernede, det er ikke så godt. Og vi fik åbenbart en diamant, eller i hvert fald en diamant item. Skal lige op, og så skal jeg rydde alt det her væk. Yes, og så kommer man tilbage lige om lidt. En ender på. Sådan, lad os prøve at sætte korn tilbage. Så duer den her igen. Og så hvis vi, vi skal have en pose. Der var en der, tak. Og så skal vi lige have den der væk. Brugte jeg mit svær, det er ikke nødvendigt. Hvis du kun til at skulle hernede, det er fordi vi skal op og højreklik under på den her. Så siger den skal extract, og den her skal insert igen. Sådan. Og så prøver vi at putte en pose herinde i. Boop. Så pakker jeg den ud. Og så ryger det ned i den hernede. Det er jo perfekt det her. Og nu kan vi sådan set bare, nu kan vi bare lukke det her. Jeg skal lige have nogle flere af de der. Sådan. Se, det er blevet noget rigtig rød det her. Sådan. Smukt. Så kan vi tage det her væk igen. Sådan. Og så kan vi myrde dem her. Poserne vi samler op, smider vi bare der i. Og så ryger de automatisk ned i den der. Nu kan vi så ikke se, hvad der er i den. Det er ikke så godt. Jeg mener, jeg har et hul ned her. Ja, se, jeg kan tilgå den her stadigvæk. Yes, okay. Nu har jeg slået en masse af de her monster ihjel derinde, samlet deres ting op, puttet deres ting over i sorteringssystemet, og nu kan jeg så smide dem her herinde i, og så kan vi se, hvad vi får. Så lige her det her. Jeg fik 2 pinde af en eller anden grund. Jeg tror, det var den heks, jeg slog ihjel. Og så fik jeg den her. Se, det er den name tag. Står der ikke, at det er det? Er det F3H? Okay. Det er et name tag. Det står med gråt anden øverst. Det er bare renamed til compressed zombie. Så jeg har fået et name tag. Det er fedt. Det kan godt være, vi får brug for det på et tidspunkt. Hvordan går det med den her? Den sorterer lige så stille. Lad os smide den her derinde i. Kan jeg sortere herinde? Det kan jeg godt. Trykker på midterste musikknap, så sorterer den. Men vi har fået nogle gode ting. Prøv lige at se her. Den her kan vi pulverize og få 9 diamanter ud af. Espresso, det er mad. Vi har fået noget mere obsidian. Det er godt. Og vi har fået slime. Det er rigtig fedt. Vi har fået noget guld. Nogle sponges, det er ikke så vidt. Bronze, den kan vi smelte. Alt armor kan vi smelte. Så vi kan tage armoret ud. Vi kan tage de her gode ting ud. Lad os prøve at se, hvad der ellers er. Der er en spand der, den kan vi også smelte. Der er mere slime. Og musik. Og så er der en masse af de her forskellige wands. Det her det er så for cyclic, men der er en masse forskellige wands. Bronzesvær kan vi smelte også. Der er en nøgle, den skal vi bruge lige nu. Der er endnu en... Eller det var måske den, jeg havde før. Ja, det tror jeg, det var. Har vi andet? Vi har fået iridium. Wow, det er længere hen. Okay, mere jern, vi kan smelte. Og der er noget jern der. Og hjerte, det tror jeg ikke, vi skal bruge, fordi vi spiller ikke... Jo, hey, se ned hernede. Jeg fik et ekstra der. Nu har jeg 11 hjerter i stedet for 10. Fedt. Okay, så det var en god reward, der var i den pose. Se, der er nogle flere af de der wands. Emerald chestplate, den kan nok smelte om til en emerald. Så har vi Inventory Crafting Upgrade Table. What? Det spiser jeg åbenbart. Inventory Crafting. Okay, det er cool. Nice. Jeg vidste godt, der var sådan nogle forskellige kager. Der er også dem her Inventory Upgrade kager. Så når jeg spiser den, så heroppe, nu vil jeg nu have et ekstra inventory og et crafting table. Hvad sker der, hvis jeg spiser en mere? Ingenting. Den sagde... I stedet for... Swap row with hotbar. Det var egentlig meget smart. Så kan jeg have 4 hotbars herinde med ting. Og så kan de blive swappet derned. Det er cool. Var der andre ting lige nu? De her friender pearls her, dem kan du lave om til ender pearls. Det er meget nemt. Du tager en... Lad os gøre det... Herovre. Jeg håber ikke, det kan se mig. Du smider din ender pearl ind i sådan en drawer først. Og så tager du din friender pearl og smider ind oveni. Det... Au! Ups. Nå, det kunne man engang. Nu brugte jeg den i stedet for, det var ikke så godt. Nå, men det kunne man engang, der havde de samme data. Den her, hashtag 0368, der står i øverste linje. Der havde de den samme førhen, det har de så ikke mere. Lad os prøve at se herinde, vi stopper, om vi lige kan prøve at smide noget af det her ind i. Vi kan se med det samme, om vi kan smelte det. Den der kan vi ikke smelte, det kan se, der kommer sådan en grå bar der. Det betyder, at vi kan ikke smelte det der item. Jeg kan smelte de der spandelser for jern. Og jeg tror, det var det. Vi kan smelte den der også. Og så får vi noget mere af det, vi skal bruge til at lave de der... Kan vi smelte bronze? Det kan vi godt også. Fedt. Og nu mener jeg, at vi har nok
Nu har vi nok obsidian til at komme til til Nether. Hvad med det her svær? Kan vi smelte det? Det burde vi kunne. Og det der Rottervel, den kunne vi ikke. Og vi kan ikke smelte det der. Men de andre ting kan blive smeltet. De rører derover i, og så kan vi så tage dem ud efterhånden, som vi får brug for de her ting. Corrupted chorus fruits let you face through walls for a few seconds. Oh. Okay. Og så er vi tilbage igen. Nice. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal bruge det til lige nu. Charm portal. Jeg mener, den gør sådan, at... Nej, det var ikke det, jeg ville. Jeg mener, den gør sådan, at når du går ind i en nether portal, så... I stedet for, at den laver det der... Og så sender dig, så gør du... Altså, du bliver sendt øjeblikkeligt igennem til nether. Okay, nu har vi så bronze, fordi vi smeltede noget, der er bronze. Og vi har jern, fordi vi smeltede de der jernting og spande. Så bronze, det skal vi bruge på et andet tidspunkt til andre ting. Så det kan vi godt tage ud. Det er et blandingsprodukt. Og når den der kommer ind, så får vi noget mere af det andet, vi brugte til at lave de der item conduits. Men jeg vil lige se, har jeg fået nogle nye hatte? Det har vi. Vi kan tage ham der på. Sådan. Og så vil jeg smutte for i dag. Mange tak, fordi du så med. Jeg håber, du kunne lide videoen, og hvis du kunne, så ved du, hvad du kunne gøre. Pas rigtig godt på dig selv og din familie, og så ses vi næste gang. Hej hej.